Hej, velkommen til Suburbia, brætspil i forstederne. Mit navn er Hansen, og i dag skal jeg fortælle jer om et spil, jeg har glædet mig rigtig meget til at vise frem. I dag skal jeg fortælle jer nemlig om et spil, der er så lækkert at se på, at det gør hele spiloplevelsen så meget bedre. Jeg kan, som så mange andre, godt lide, når ting hænger sammen æstetisk og tematisk, og det gør det her. I dag skal vi høre om Unitama, som kommer i denne flotte, aflange æske og ser helt skævt ud i forhold til alle ens andre spil på hylden, men det er det hele værd. Som udgangspunkt er det to kampskoler, der mødes og skal battle om det. Det kunne også være helt abstrakt, men de har så valgt at lave den her setting af de her to kampskoler, hvor to sensais har hver deres 4 disciple med, for at udkæmpe kampen på bjerget Unitama. Det har en feeling, der kunne minde om en børneudgave af skak, men der er et rigtig lækkert flow i det, og så er det en fornøjelse at kigge på og røre ved imens. Nu vil jeg vise, hvordan det ser ud. Unitama kommer i denne aflange boks, som man kan se her, når jeg åbner den. Sådan her. Spillepladen, det er denne lækre måtte, man ruller ud, og det er så selve pladen, vi har der. Hver spiller har en konge. Man sætter på den der plads, og så 4 kampelever. Det er virkelig ikke en konge. Det er bare for at blive skakteknologien. Der er i virkeligheden en sensei, og så hans 4 elever, som altså mødes på Unitama-bjerget for at vise, hvem der nu har lært deres elever at kæmpe bedst. Til det formål, der har jeg en række kort, der viser, hvordan jeg må rykke. Lad os nu sige, at min brik stod der. Hvis jeg vælger at spille det kort der, det er omvendt fra min side af, så det den sorte symboliserer altså min mand, så jeg må rykke enten derhen, eller derhen, eller derhen. Hvis jeg nu rykker derhen, og så kan det være, at rød skal rykke, det er den der. Han vælger så måske med den mand og rykker op og slår mig hjem. Ligesom i skak og ludo og alle mulige andre spil, så kan alle brikker hjem, hvis man rykker ind på et felt, hvor der står en anden. Jeg kan vinde på 2 måder. Enten kan jeg slå hans sensei hjem, eller jeg kan få min sensei hen på hans plads. Det er de 2 måder, og selve spillet, man baner de her kort her, så tager jeg 2 kort til mig selv, giver 2 kort til modstanderen, som selvfølgelig skal ligge rigtigt, sådan der, og så tager jeg 1 kort og lægger her imellem os. Jeg kan nu vælge, hvilke af disse kort jeg vil rykke med. Jeg tænker den der, rykker min mand et felt frem, lægger det frem, og så tager jeg det her. Min modspiller kan nu vælge et af hans kort. Det kan være, at han tager tigeren, rykker 2 brikker frem, og så tager han det kort ind, og nu en del af hans hånd. Det vil sige, at jeg ved jo hele tiden, hvilke muligheder min modstander har. Jeg ved også hele tiden, hvad jeg har kommende. Jeg ved, hvad jeg har at vælge mellem. Og min strategi går også ud på at sørge for ikke at give ham de kort, han kan bruge, og omvendt spille dem, jeg gerne selv vil have, for først måske at fjerne et par af de her menige kampelever, og så enten få sensei, eller få min sensei op på hans plads. Så enkelt er det. Og der er så forskellige kort, så man i hver gang man spiller får en ny hånd. Så det kan enten være en som den der, hvor man rykker lidt frem og lidt tilbage. Den der, hvor man så kan slå til siden eller fremad, og så videre derudaf. Og det er super enkelt eventuelt til at lave sine egne kortvarianter. Det er meget nemt at gøre. På kortet her, der er jo ikke andet end en illustrering af, hvor det kommer hen, og så en fin poetisk beskrivelse, så man kan ignorere alt det, man vil, og når man laver dragebevægelsen i denne kamp her. Spillet tager cirka 10 minutter, og når man sidder med det her, jeg synes modden er dejlig at rulle ud, der er en fin duft til det. Brikkerne er de er lækkert lavet, de ligger godt i hånden, og så ser den også lidt sur ud imellem. Så kan man vende ryggen til, og så er det som om det slet ikke aldrig mødt den anden før. Der er mange fine detaljer i det spil her, og primært så foregår det i et hurtigt flow, og man kan stadig have skakfornemmelsen af at tænke fremad, men stadig meget mere overskueligt med de her 5 enkle kort, så ved hele tiden, hvad der er i spil i det spil her. Der er selvfølgelig masser af muligheder for variationer ved at have flere kort i spil, eller lave sin egen kort, som sagt, men i sig selv, der er det her bare en fornøjelse at sidde med. I kan se, så er Unitama ikke noget komplekst spil.
Der er kun ganske få regler. Man kan lære at spille på ganske få sekunder. Men først og fremmest, så skal man kunne lide oplevelsen af at have sådan et rart spil mellem hænderne, nogle lækre brikker og den der lækre måtte. Det hele er sådan et behageligt spil, og det er godt tænkt, jeg synes æsken er smuk. Det hele taler for, at hvis man har den sans med i sin forbrug af spil, så er Onitama væsentligt bedre. Synes du, det er ligegyldigt, så er Onitama ikke noget særligt spændende spil. Jeg vil nok ende op på en Board Game Geek rating. Undskyld. På, hvad siger vi her? Er det en... det er måske kun en 7,2'er. Jeg synes, det er så smukt og så lækkert, at jeg elsker at vise det frem. Men det er ikke mange gange i træk af spillerne. Det er måske en 5-6 gange, og så kommer man videre til noget andet. Til gengæld bare hver spil kun 10 minutter, så det er rigtig, rigtig fint for det er. Tak fordi I kiggede med. Mit navn er Hansen. Det er her Subordia, brætspil i forstederne. Vi ses derude. Som man kan se, så er der et rimelig hurtigt gameflow i Dark Zoo. Man kan være meget, meget irriterende over for modspillerne, og man kan også lave ting, man hurtigt fortryder igen bagefter. Der er hele det der sten, saks, papir aspekt med, som gør, at man skal bluffe lidt og måske komme til at narre sig selv lidt mange gange. På den måde er der også lidt tilfældigheder med, og derfor kan jeg måske lidt bedre lide Lost Cities. Men Dark Zoo er også et rigtig skægt spil, og man kan spille det mange gange, og man kan virkelig være irriteret over at tabe det spil. Det er et møgspil at tabe i. Det er selvfølgelig kun helt tilfældigt, når den anden vinder, og ren strategi, når man selv vinder. Dark Zoo ligger på en 6,8, og klart anbefale det, hvis man har lyst til et af de korte tomandsspil. Mit navn er Hansen. Det her er Subots brætspil i forstederne. Tak fordi I kiggede med.